den amerikanske administration vil altid forsvare det overgreb, der begås mod nabolandene. Den arrogante israelske holdning om, at det vil sikre en implementering af FN's resolutioner vedrørende Libanon, er en skamplet på verdensfreden. Netop Israel. Netop Israel, der altid har blæst på alle internationale love og beslutninger, og ikke mindst FN's utallige resolutioner med dets besættelse af syriske, libanesiske land, og ikke mindst besættelsen af Palæstina. Ingen illusion om, at Israel er i stand til at slå mod nabolandene.